Så kan man på en eller anden måde kort opsummere, hvis man ser det i historisk perspektiv, hvad er det, der er anderledes nu? Hvad er det, den her nye teknologi har givet os, som ikke har haft før? Jamen, interaktiviteten, som du nævner, det er jo bare en af tingene, men en anden meget vigtig egenskab ved de ressourcer, vi har på nettet, det er den, at mængden af tilgængeligt materiale er bogstaveligt talt uendelig. Altså tænk på WikiLeaks og deres lækkede dokumenter i 100.000-vis og rapporter og fakta og data og alt muligt, som man altså kan finde frem, hvis man kan begå sig på internettet. Og man kan få adgang til, hvad der er skrevet i tidsskrifter og aviser og hvad der er sendt i tv-kanaler osv. Det giver en fantastisk mulighed for at finde dokumentation og for at få indsigt, som jeg mener er lige så vigtig som interaktiviteten. Mm-hmm. Og den indsigt, det er jo, altså, gælder jo både tekstmaterialer og visuelle materialer, inklusive film, altså man kan dokumentere i løbet af et øjeblik et overgreb, og det har vi set mange eksempler på, og man kan samle opmærksomhed om det over hele verden i løbet af minutter. Så der er nogle fantastiske muligheder for, hvad skal vi sige, demokratiets videreudvikling, både her hos os, hvor vi har haft demokrati i mange år, og i de lande, hvor man ikke har det endnu, men måske gerne vil have det. Der er nogle potentialer, men der er også nogle blindveje, synes jeg. Altså, man kan nok sige, at de meget store forhåbninger, som man har haft oprindeligt, da alle de her værktøjer begyndte at blive tilgængelige for ikke så mange år siden, forhåbninger om en demokratisk udvikling af sådan eksplosiv karakter, i kraft af, at alt det her blev muligt, de er ikke fuldt ud blevet opfyldt, og til dels er der kommet nogle fænomener, som man godt kan være noget tvivlrådig overfor. Altså, en ting er for eksempel, at på nettet, der har vi mange af den slags fora, hvor at mennesker, som har samme holdninger, at de kommunikerer med hinanden. Og det er vældig interaktivt og online og real time og alt muligt. Men altså, der er en masse forskning, der viser, at kommunikation er mellem mennesker, som alle sammen er grundlæggende enige om noget. Det fører meget ofte systematisk i, at de alle sammen går længere ud i den retning, de allerede er. Altså, de bliver mere ekstreme. Ekokammereffekt, har jeg hørt. Præcis, altså ekokammereffekten, og det er noget, vi ser meget i dag på nettet, og der er en masse, uendelig meget mere af den slags, som vi ikke ser. Mm-hmm. Hvor altså mennesker, som vil have meget bedre af at diskutere og kommunikere med nogen, der så anderledes på ting, end de selv, hisser hinanden op, og i kraft af nogle ligesom indbyggede mekanismer i den slags, der kommer der netop disse her ekokammer-effekter, hvor man bliver mere og mere overbevist. Der er mange, mange undersøgelser fra socialpsykologi og andre fag, som viser, at næsten uanset hvad slags mennesker det handler om, og hvad for nogle emner de kommunikerer sammen om, så bliver de mere forbenede og mere ekstreme i de meninger, som de er fælles om. Så vi har i den grad brug for at udnytte de nye faciliteter, de nye værktøjer, til at have interaktive samtaler, hvor at mennesker, som ikke er på forhånd enige, men som måske står over et bredt spektrum, og på hver sin side af midterlinjen, så at sige, kommunikerer med hinanden. Nej, så man kan sige, at teknologien gør det ikke alene. Nej. Det er så en af de pointer, vi forsøger at hælde ind i det, ved at sige, at det er filosofien, der halter bagefter, og det er den, vi må tage fat i. Og vores erkendelse om, hvordan at mennesker erfaringsmæssigt taler sammen, og hvordan de kunne og ligefrem burde tale sammen, det er noget af det, som vi humanister i høj grad beskæftiger os med, og det skal vi også, fordi ja, jeg har selv været med til at tage et forskningsinitiativ, som vi
i al beskedenhed kalder retorisk medborgerskab. Der er jo mange, der interesserer sig for medborgerskab, men retorisk medborgerskab, det er den vinkel, at vi mener, retorisk aktivitet er en meget central del af, hvad det er at være medborger. Altså medborgerskab, det er i høj grad et spørgsmål om, man kan også kalde det diskurs, om kommunikation, om sprog og ytringer, som går frem og tilbage mellem mennesker, der er medborgere med hinanden. Og det er en vinkel, som ikke er blevet så meget betonet. De, der har talt om medborgerskab og citizenship og den slags ting, de har især talt om de friheder og rettigheder og hvad skal vi sige, muligheder, som medborgere i et samfund har. Mm-hmm. Også de pligter har de talt om. Det er det, man især har gjort inden for, hvad man kunne kalde det liberale demokrati, altså forestillingen om demokrati som en ordning, hvor at en form for stat sikrer de enkelte individers friheder og rettigheder og pålægger dem nogle minimale pligter, men hvor det først og fremmest handler om at sikre deres individuelle frihed. Det er en forestilling om demokrati, og det er i virkeligheden den, som har meget domineret, når man har talt om medborgerskab. Men nu med de mange internetbaserede værktøjer, hvor vi kan kommunikere med hinanden på tværs af alle mulige grænser, der bliver det mere og mere vigtigt at erkende og gøre noget ved, at medborgerskab, det er altså også i høj grad et spørgsmål om diskurs, om tale, om kommunikation, om retorik, om man vil, frem og tilbage mellem fællesskabets medlemmer. Og altså det, dialogen, envejskommunikationen, ja. Frem for monologen, altså den, ja. Envejskommunikation, ja, ja. Som har været det, man kunne sige, det 20. århundredes medietradition. Altså, ja, og til en vis grad det 20. århundredes svøbe.